Lige nu er det søndag den 9. Nej. Jesus Christ! Hej! Lige nu er det søndag den 7. juli. Og jeg tænkte, at jeg ville lave en foderrutine. For hestene, de har fået noget nyt foder og vitaminer og mineraler. Og ja, jeg synes selv, det er spændende at se på. Så jeg tænkte, hvorfor ikke selv lave den? Men først skal I lige se mine mega søde kaninunger. Okay, så det her, det er Alma, og det her er Alvi. Det er Stine. Alvi! Hej! Hej, Alvi! Men nu kommer vi jo fra det hele, og det er jo selvfølgelig at lave mad til hestene. Og som I kan se her, har jeg købt noget nyt fra Aveve. Noget konditionsmix. Og det skulle være rigtig godt, fordi Spot han mangler en hel masse energi, når jeg rider ham. Og jeg skal virkelig presse ham for at komme frem. Og nu skal vi begynde at trappe op på, så han kan begynde at få det som almindelig foder. Og han skal have sådan et kilo morgen og aften. Men lige nu får han bare sådan en marmeladebøtte. Jeg viser jer hvordan. Jeg har så fået hældt mad ned i, og det ser mega lækkert ud faktisk. Okay, det første jeg gør er at finde to spande her til Spot og Flower. Og her om aftenen der får Flower altså ikke særlig meget lucerne, fordi at hun er på kur, og hun får primært vitaminer her om aftenen, og så en lille smule mere lucerne om morgenen. Og Flower får cirka sådan en lille håndfuld her. Og den fylder altså ikke særlig meget. Og Spot får en lille smule mere. Han får en sådan cirka, ja, en god håndfuld her. Ja. Og eftersom vi stadig er i genoptræningsfasen, så får han kun cirka lidt over en halv af de her bøtter. Og ja, det putter jeg egentlig også bare ned i hans mad. Så går jeg hen til mit skab her, hvor jeg har alle mine ting. Og ja, det er egentlig bare alle mine tilskud. Og i dag har Spot og jeg været i ridehus, så han får nogle elektrolytter. Og det får han. Cirka sådan en hel skefuld heraf. Nå. Så tager jeg B-vitaminen her. Og den er mega tung. Det er 2,5 liters. Et eller andet sted står det altså. Ja, og den er mega tung. Og ja, Flower får egentlig bare lidt på føleren, hvad hun sådan skal have. Og ja, det må være sikkert det. Og det gør Spot egentlig også. Det må være fint. Det vi tager her, det er den her olie. Og det er noget omega. Og det er kun noget Spot får, fordi Flower er som sagt lidt tyk. Og ja, jeg ryster den egentlig bare ret grundigt, så der ikke ligger sådan nogle ting nede i bunden, som ja, ikke skal være der. Og ja, han får cirka bare sådan, hvad jeg lige synes er godt for ham. Og ja, det er cirka sådan der. Så det næste vi skal have er noget, ja, jeg ved egentlig ikke helt hvad det er, men det er et eller andet godt til ledende. Og det ligner helt vildt meget karry, og det lugter også af karry. Og ja, Spot får lidt under 50 gram. Og ja, det kommer egentlig også fra hernede. Og Flower får cirka en lille smule mindre. Det næste vi skal have er de her godbidder,
Og det plejer jeg egentlig bare at tage det ind i skabet. Og det er også bare sådan en lille håndfuld her. Og ja, der propper jeg bare sådan lidt over halvdelen ned til spot. Og så cirka 3 til flagre. Næste vi har er muskelbygger-byg-up. Og det bruger jeg til spot, fordi han er stadig i noget genoptræningsperiode, og der får han omkring 75 gram. Og Flower får lidt, fordi hun godt kan lide det. Det næste vi har er også fra Pavo, og det er noget multivitamin. Og der ligesom de andre, så får spot cirka lidt over 50 gram. Og ned i foden, og floske får cirka omkring de der 40-50 gram, ja. Og så til sidst her er der ølgær. Og der er mange af jer, der sikkert ikke helt ved, hvad ølgær er. Men det er et produkt, som gør hestens mane længere og mere naturlig. Og det mangler spot og flagre virkelig, synes jeg. Og så gør det også, at de gror hurtigere, og det er bare virkelig fedt. Og det ser egentlig bare sådan her ud. Og der får spot cirka lidt over, lidt under en hel. Og floske får cirka en halv. Så skal låget på her. Og nu skal vi så hen, fordi nu skal vi have nogle anti-hostebolsjer. Og det er egentlig ikke, fordi de hoster. Men jeg synes, de fortjener lidt ekstra nu, når at de... ja, de fortjener bare lidt ekstra, og de ser bare sådan her ud, og der får de lidt ligesom vitaminbolsjerne. Har man en lille håndfuld her, og lidt der, og der. Og det ser jo bare mega lækkert ud. Men jeg kan se, at Spot han har ikke fået nok lucerne. Så nu går vi lige hen til der, hvor lucernen er, og giver ham en lille smule mere. Det er fordi, han er rigtig fin i vægt lige nu, så han skal helst holde den vægt. Tænder jeg for vandslangen. Ja. Og vi starter lige med floskes. Og det er fint. Og så tager vi spots. Så er det bare over at røre rundt. Og ja, det er egentlig ikke så slemt her med flowers, fordi der er ikke så meget mad i. Og som jeg sagde, rider jeg jo ikke flower lige nu, fordi at hun er skadet. Eller hun står stille pt. Jeg ved ikke, om hun er skadet endnu. Men hun er på smertestillende, og derfor skal hun have medicin de næste 21 dage cirka. Og jeg laver nok videoen, inden jeg fodrer dem her i dag, så... jeg indsætter lige et klip fra i går, hvor at jeg gav hende medicin. Tak. Hovflager. Sådan. Tak fordi I så med, og jeg håber, I har lyst til at se med en anden gang. Hej hej!